Hej, hvad hedder du? Og hvad skole er du? Du spiller på Møllerumskolen. Ja. Du fik scoret kampen seneste mål. Ja. På frispark. Var det en centring, eller var det skud på mål? Det var en skud på mål, faktisk. Var det skud på mål? Ja. Okay, hvordan følte du det så, da den gik ind? Perfekt. Jeg tænkte bare, yes, nu vinder vi. Ja. For det var kampens eneste mål, så du blev matchvinder i dag. Ja. Men du spiller også fodbold til daglig? Jo. Hvorhenne gør du det? Tostrup FC. I Tostrup FC? Ja. Okay. Hvad spiller du der? Også angriber? Ja.